Goddag, mit navn er Jens, og dette er Jenses Forum. I må undskylde, hvis... Jens, jeg synes, du skal gå hjem, når andre mennesker sover. Det kan du selvfølgelig have ret i. Undskyld. Hej. Oh, hej, folkens. Velkommen til Postboksen episode Q. I dag har vi desværre kun én brev, men det er fordi Svisk har taget alle de andre. I'm sorry, Swisk. Jeg vidste ikke, du var på Skype stadig. 2 sekunder. Nå, så er jeg tilbage. Og husk, hvis I vil sende mig pakker, så er det Robin, Postbox X. Og vi har her Havrefras original sweet. Det har jeg altid ønsket mig. Men tak fordi så meget. Hej og velkommen til Spørg Kasper. Vi har et asmisk spørgsmål fra. Hvem er jeg? 1, 2, 3. Som spørger. Hvad vil du helst? Spise en saks eller en tusch? Jeg vil helst spise en saks. Hej. Så skal der spilles noget Minecraft. Byg et hus. Var. Så dør den. For helvede! Far! Tak fordi I så med. Hej, Friends One her. Lige nu er jeg Mikkel og You Like. Tak til dem, som der vil parodiseres, eller hvad man siger. Der er links til deres kanaler her, eller nede og nede i descriptionen, ikke? Og tak til dem alle sammen. Og husk at subscribe og like og del og gør alt, hvad I vil. Well, den originale idé med at parodisere kommer fra Noah Blacko, og der er et link til dem nede under, før fordi jeg fik lov til at bruge idéen til lige at parodisere. Parodisere nogen. Der er et link til masser af nede under, og husk at tjekke på min Facebook ud, og min hjemmeside, og Igas kanal, og min gaming kanal. Alt det smidt ned nede under. Tak fordi I så med. Nu skal jeg altså lave mit hår. Ha' det godt. Til at se igen. Hej for helvede.